Hej, velkommen til FitTalk-gruppen. Mit navn er Nikolaj. Mit navn er Andreas. Og det her er en kort introduktionsvideo om, hvad gruppen går ud på. Vi har lavet FitTalk for at starte et fællesskab på Facebook, hvor man som kost- og træningsinteresseret kan gå hen, hvis man har noget del, eller man gerne vil søge noget. Det kan være kostplan, det kan være træningsprogram, det kan være kostråd. Det kan være, at man vil dele sine selfies eller sine transformationsbilleder. Det vil vi meget gerne have, I gør. Ja, selfies. Vi elsker selfies. Og transformationsbilleder. Ja. Super motiverende. Og hvis I skulle lægge dem på Instagram, så husk at hashtag dem FitTalk, så vi også når at se. Så alle, der går ind og kigger på hashtag FitTalk, de kan se det. Ja. Det vil være super nice. Og en ting, som vi vil gøre i gruppen, det er, at vi vil lægge vores eget materiale op, sådan noget som vejledning til at lave sin egen kostplan. Det kan være sådan noget som f.eks. hjælp til at finde makrotal, eller whatever det skulle være. I hvert fald træningsprogrammer, det vil vi lægge op, så de er frit tilgængelige. Og så vil vi også selv lave nogle videoer, ligesom vi laver en video nu, om hvordan vi træner, og hvorfor vi træner sådan. Eller om spørgsmål fra jer, der skal I være velkommen til at skrive til de 5 admins, der er. Og stille spørgsmål, hvis I har noget, I gerne vil have, vi laver en video omkring, så kan det være, vi gør det. Apropos de 5 admins, så er vi mig, Andreas, jeg er en af dem, og jeg er Nikolaj, som jeg sagde i starten af videoen. Og så har vi Louise og Julie, som er snart er uddannet personlige træner, der er det til mig. Og dem vil jeg også se en masse til sammen med en anden ung gut, der hedder Thomas. Og det er også 5, der kører FitTalk i øjeblikket, og vi har en masse spændende ting, som vi har planer om at lægge ud til jer, som I kan bruge forhåbentlig. Vi har nogle regler. Ja, med en gruppe kommer der også til regler. De står herovre over i beskrivelsen. Ikke på mig, men ikke herovre. Ikke på Nikolaj. Til venstre for mig. Over beskrivelsen inde på gruppen. Dem skal I læse, og dem skal I følge. Og vi forventer ikke, at alle er venner sådan et sted, men vi forventer, at alle bidrager til at... En fed stemning. Ja, en fed stemning, og det er et rart sted at være. Ja. Vi gider ikke moderere alt for meget i det, og skulle sidde og bande og smide folk ud. Og Hvis så det er videre, nødvendigt, så gør vi. Hvis det er nødvendigt. Men vi håber ikke, det bliver nødvendigt. Og derfor har vi også en rimelig tolerance over for folk, fordi vi ved, det er internettet. Og folk, de troller, folk, de tager lidt pis med hinanden. Så vi gider ikke moderere i det, medmindre det er nødvendigt. Og vi vil gerne have, at gruppen bliver så selvkørende som overhovedet muligt. Altså, kort og godt, lad være med at være nedladende. Ja, præcis. Lad være med at ødelægge stemningen. Kom med konstruktiv kritik så vidt muligt, i stedet for bare kritik. Nemlig. Det er alt, hvad vi skulle sige. Nej, vi har også en Facebook-side. Vi har en Facebook-side, det er hvor rigtigt. Det er der, hvor vi tager alt vores materiale, og så lægger vi det ind der, så det er samlet et sted. Og den ville det være fedt, hvis I vil like den, hvis I kan bruge det til noget, eller også hvis I bare vil like den for at like. Det må I sgu selv have. Men i hvert fald så kommer alt vores materiale til at ligge der, så det er samlet et sted. Det er let at finde. Så I ikke skal til at scrolle 35 posts igennem ind i gruppen for at finde den video, vi lavede sidste uge. Så kan I gå derind og se det. Der er også et link til vores YouTube-kanal, hvor alle vores videoer bliver uploadet, så de også er nemme at finde derinde, hvis I vil finde en video, der måske er et halvt år gammel. Eller, ja. Jeg tror, du fik sagt det helt fint der. Det var alt for os. Og vi ses på FitTalk forhåbentlig. Ja.